Jamen, var der ikke nogen, der sagde det der med taktikker der? Hvordan er det, man ændrer det? Opstillinger. Du skal være der vælge offensiv. L2. Tilbage af L2 igen. Herinde. Har jeg forventet at spille FIFA? Ja, jeg skulle heller ikke forvente, men nu fatter jeg heller ikke noget af det, så... Hvad så nu, chat? Nu har jeg lige sagt, at jeg skal gøre det her. Nu vil I lige hjælpe mig en gang. Med Rude Juice og jeg. Vi sidder lige og spiller FIFA i dag. I gælder hvilken, du vælger bare vælge en. Marker, fuck FIFA, det er lige ved lort, der har droppet det. Men der er ikke nogen, der gider at spille i Warzone normalt jo. Der er et 9-top tigger. Bredde. Jeg tror, det er dybden, der er helt hurtigt. Spillerbygning. Forsvar. Nå, forsvar. Nu er jeg med. Nå, det er hvor langt de er inde i feltet, eller hvad? Boksspiller. Trækker tilbage på midtbanen, for at skabe plads til offensivt løb. Det er ikke så meget styr på det der. Jamen altså, chat, altså hvor tit skifter I taktik, og skifter I dem sådan flere gange under gamet, eller bare et par gange? Jørgen på 3 bar, det er alt for fuck det der. Hvad skal jeg have, chat? Pres efter at have mistet bold, det er der ikke noget, der hedder. Men pres efter at have mistet bold. Og nu sidder jeg ændrer noget, jeg ikke skal ændre. Hvad for en taktik skal jeg så tage? Altså, er vi enige om det her, det ændrer ikke min position, når jeg sidder og spiller normalt? Det er der funktion af indgame, det ændrer ikke på, altså, det ændrer ikke noget på chemistry og sådan noget der. Pres efter at have mistet bolden. 50-40. Lange bolde. Offensiv løb. 5-3-3. Det må jeg prøve. Det er ikke svært. Pres ved dårlig berøring. Instrukser. Du skal bare lave taktikker på spilleren. Din back skal blive tilbage. Din defensive midtbane skal blive tilbage. Hvordan gør det? L2. Det er ultra defensivt, jeg sidder og lader om på lige der. Hvad fanden? Hvis nu laver min offensiv her. Jeg skal lave den offensiv. Nu laver vi lige den offensiv her engang. Kan I ikke bare skrive? Altså, det er meget nemmere. Vi er tilbage på din... Jeg gider ikke tage nogen af de styrer med konsol. Det er mærkeligt. Prøv at pres efter at have mistet bolden. Ja. Så er din spiller døde ved halvleg. Pres efter at have mistet bolden. 50, bredde, 40 i dybde, lange bolde, offensiv løb. Ja, det her godt nok til offensiv, det virker da meget mærkeligt. Nu må vi se, om det virker. Altså, jeg er glad for, at I gerne vil hjælpe, men det er ikke meget, meget struktureret hjælp, I giver. Altså, det giver ikke så meget mening, det, så jeg skriver om noget af nogen af jer. Eller ikke, der er nogen af jer, der siger noget, der giver mening, men vi prøver. Du skal bruge 2 defensive, det er alle pros enige i. Men det var der ikke nogen, der skrev. Du skal tænke på, at du bruger bare offensiv for at kunne lave ændringer indgame. Det er ikke fordi, du går mere offensivt eller defensivt, men det vigtigste er, at du laver en struktur på dine spillere, så de holder deres positioner indgame. Det er da alligevel vildt, det er blevet så teknisk behind the scenes, altså jeg tror, det bare handler om at hoppe ind og så spille den godt. Hvad var det hoved for, at Holland havde, chat? Nu så det. Det kunne være rart, hvis I lige valgte at tage bolden frem. Det sagde med ringe, det der. Jo, 13 måneder for Danny Krøis, der er du bro, Chelsea-logo. Jamen, jeg har ikke selv valgt det, jeg ved ikke, hvorfor det kommer op. Jeg føler virkelig, at jeg kommer til et punkt, hvor det, jeg sidder og gør, det ikke giver mening. Når man åbner dine points og får lavet et hold. Jamen, det er jo ikke holdet, der er problemet. Altså, det kan da ikke være holdet. Jeg har da et godt hold, jeg har vundet med det hold her mange gange før. Jeg forstår bare ikke, altså, det er som om, de sådan, mine spillere har fået smør på fødderne. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal gøre, altså. Det er som om, jeg kan nok spille op i angrebet. Og det ved jeg ikke, hvad jeg kan gøre ved. Altså, mine spillere, de skal da gøre et eller andet. Det er bare som om, de sidder og sumper den og venter på, at der sker et eller andet vildt. Jamen, jeg er jo ikke en spilling, jeg beder om det der. Hvor fanden mener jeg spiller CS eller Warzone lige om lidt? Det kan da godt mærke. Det er da fuldt tilt, det her. Åh, jeg beder slet ikke om de spilninger der bliver lavet, altså. Prøv lige at overveje det der. Han har bare 3 mand op i angrebet. Jeg har bare ingenting. Jeg har ingenting. Oh my god. Jeg er fuldt tilt. Så ramme FIFA, Jax. Er det ikke rigtigt, mand? Kom da op af, mand. Altså, hvad fuck skal der til? Tak. Prøv at se, hvor mange spillere han har i forsvaret. Jeg har bare ingenting. Du er så god. Undskyld mig, men er der ikke fucking offside der? What the fuck? Men. Det er det, som instrukser er til for. Jamen, jeg har da lige givet en instrukser. Jeg har lige givet mig de der instrukser der. Jeg taber hvert game lige nu, chat. Aflever med. Der er ikke nogen at aflevere til. Altså, spillet er... Altså, det er tomt for spillere. De oplever nyt hold lave taktikker og instrukser. Men det gider jeg ikke til det, der er ikke noget med mit hold at gøre. Altså, så sælger jeg alle mine spillere og køber nyt hold til 50.000. Hvad hjælper det? Der er spillere overalt i det fucking felt, mand! Altså, jeg kan ikke få et hold til 100.000, hvis jeg selv... Jo, det kan jeg selvfølgelig godt med de coins, jeg har nu. Det er officielt nederen, det spil her. Det mener jeg.
hvis du ikke vil lade holdet bedre, og du heller ikke vil lytte på dine tips til din spillestil, så er det også svært. Men jeg vil gerne lytte på tips. Jeg har lige lyttet til dem. Jeg har lige lavet taktik ud for det, I siger. Men det hjælper jo heller ikke. Der står stadig ikke nogen spillere op i det fucking angreb. Og jeg forstår det simpelthen ikke. Prøv at se mine spillere. Altså, løb der op bag her. Hvem skal jeg spille til? Der er ikke nogen at spille til. Der er ikke nogen at spille til, altså. Han har alt for mange forsvarsspillere i forhold til, hvad jeg har, åbenbart. Kom nu. Skal vi ændre til offensiv? Har jeg gjort det? Han er på offensiv. Det er også mere end held og forstand, at han har fandme bare parkeret bussen. Hvordan kan han gøre det der? Det forstår jeg ikke. Ja, ja, kom nu. Nej, altså! Hvordan er det ikke et mål? Altså... Ja. Ej, at jeg fucker den der op. Det var det mest free i verden, det der. Jesus. Du skal klikke på givet... Den har stået på offensiv i kampen. 30 plus minutter, Jesus. Husk, der er content klokken 19. Åh, ja. Why so bad? Jamen, det ved jeg virkelig ikke. Det gik fint nok til at starte med i FIFA, nu er det bare fuld lort. Jeg har tabt mange... 2-3 kampe, jeg har tabt i dag. En vundet. Afleverer mere, så spillerne kommer fremad. Men jeg føler fandme også, jeg afleverer. Men jeg føler bare, hvis jeg sidder og afleverer den til den anden, de står bare stille. Altså. Spil nu til den rigtige spiller. Spil til den rigtige spiller! De spiller hele tiden til dem i de røde! Hvad er det, jeg gør forkert? Altså. Fuck, mand. De bliver ved med at skyde den til dem i fucking rød, altså. Den gør det hele tiden. Altså, det er som om min computer i spillet er tvivl om, hvem fanden jeg har på hold med. Det er fint, det der. Nu. Aim på dine spillere, det gør jeg satme også. Men der løber bare 2 mand ind i mig. Altså, fuld pres på ham der. Og lidt inden, og så afløber jeg bolden, og så løber spillerne fremad. Det var bare overhovedet ikke den spiller, du skulle spille til. Ja, kom nu! Ej, hvor er det sygt lader, det der. Kan vi come back den her? Det vil jeg næsten ikke engang tro på. Jamen, hvorfor spiller du så langt? Okay, jeg ved ikke lige, hvorfor den instant spiller til ham, der er den røde, men det er fint. Ja. Nøj! Nøj! Nej! Det er godt pres, jeg får lavet her. Han er altså lidt stresset nu, synes jeg. Synes ikke helt, han får bolden og får den langt op, så man... Skal ikke tænke sådan noget. han spiller... Det er som om, han får rykket alle sine spillere op. Han rykker alle sine spillere op, men så bare står og spiller med ned i hans ende af banen. Det der, det er rigtig dumt. Det er rigtig dumt, det der. Det er fandme dumt mig. Oj! Sådan der. Efter. Ja. Der er helt åben. Ej, jeg tror, jeg er forkert. Jeg looper den. Jeg er så dum. Det er det, der er et finessefist. Det kan jeg slet ikke. Det kan man hjerne ikke. Det kan man hjerne ikke finde ud af. Nej. Den skal jeg altså have, den der. Okay. Det synes jeg alligevel lige er sygt, det der. Nøj. Skal jeg trykke R0? Jamen, det kan man bare ikke. Altså, det føles ikke... Det kan man godt, men det føles ikke rigtigt. Nej, du tager den lige ud af fucking fødderne på mig, mand. Du skal ikke fucking stå og sige til mig, at du ikke bliver taklet på den der. Det mener du ikke. Jeg har aldrig prøvet lidt lignende. Jeg er alt for god til at spille den her med. Ej, jamen. Skal sådan noget mere kraft på den bold? Altså, hvad fanden er det her? Det var bare ikke, jeg har mere spillet til, men det er fint. Men. Nu skal jeg have høje stikninger. Den gang, men jeg gider lige spille mere FIFA lige nu. Det går godt nok ind det her. Jeg føler ikke, jeg er stand til at gøre en skid. Men jeg skal åbenbart have lavet et eller andet snydekode jetpack-fis, for åbenbart at have en chance.